Det er den første besked, jeg får. Kære Reds mor, Red har igen lavet problemer. Han er kastet med borde, stole og stylter. Du bedes snakke med ham omkring dette. Så er min mor skrevet der. Salam alaikum, Nils. Jeg har snakket med Ray, og jeg har tæsket ham med sko og bælte.